Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? I dag så spiller mig Emin igen inde på Counterblocks. Og den her gang vil vi gerne, vi får indtil videre 2-0, og nu vil vi gerne finde. Og ja, Og jeg er ved at dø. Jeg har lidt liv. Jeg har fundet ud af, at her på, hvis man trykker på enden, så kan man få de her money. Og det får man, hvis man vinder 8 gange, så får man 5. Og så, når man har 50, så kan man få skins på sin guns. Ja, det kan man godt, og det synes jeg er rigtig sejt. Og indtil videre har jeg... Det der bomben. Kan man tage den? Ja, den kan man godt tage. Gå bare over til den. Jeg dør næsten. Jeg tror, jeg dør. Niklas, jeg tror, jeg dør. Niklas, den her gun, den er mega god. Den. Nej, jeg døde med bare min pistol. Jeg skal ikke dø med den her. Jeg har 35, og... Jeg kan ikke gemme. Nej, det kan du. Men Niklas, han har 100 liv. Jeg kan lige det finder lige ud af, de er over i B. Over i B. Der hvor blomsten står, tror jeg. Ja, du går den rigtige vej. Bare gå den vej. Ja, gå den vej, så kommer der en der. Den er B, den er det. Ja, godt. Så står de der, og så er der en, der står deroppe. Der. Jeg får den. Oh my god, nej. Nej, han havde den der AK, jeg havde, men det gør også godt. De var også 3 mod mig. Jeg har 35, og Niklas har 5, som så har jeg sagt. Undskyld, jeg siger det igen, hvis det er lidt irriterende. Niklas har også mange penge. Og lige baby. Ja, okay. Mig og Niklas, skal vi gå mod A eller B? Og mig og Emin, vi går med AK. Ja, vi kører mod C til det lille midtblok. Vi kører midtblok. Mig og Emin, vi har AK. Jeg har ikke AK, jeg har bare et skin. Vi kan gøre det næste gang, hvis vi går rød. Ja. Eller hvis jeg overlever den her. Jeg har 40 liv, jeg tror ikke, jeg kan overleve den her måske. Man kan komme her. Lol, de var lidt døde man af det? Hvad? Ja. Hvad døde du af? Jeg hoppede op på taget. Væggen dræbte mig. Hey Niklas, jeg fandt den her bombe, du klarede. Væggen dræbte mig. Jeg blev dræbt af en væg. Jeg tror, der var en, der blev... Nej, det stod der ikke i chatten. Lol, det gør det faktisk ikke engang. LOL! Jeg blev dræbt af en væg. Ja, vi fik ham. Jeg vil gerne have min AK. Niklas, nu kan vi få vores AK igen. Niklas må godt få min AK, så jeg kan få mig en ny. Niklas, du må godt få min AK. Ja, jeg skal lige. Drop lige din. Prøv lige tryk 1, hvis du har ikke. Bare tag den igen. Bare tag den på din pistol. Der var din pistol igen. Nej, Niklas, stå stille. Vent lige. Nej, Niklas! Niklas, tag den! Ja, okay, godt. Væk den. Ja. Sådan. Lige på mig. Hey, jeg har bomben. Ja, godt. Så går vi og planter bomben. Hvor er det henne? Over den her vej. Vi tager... Kom derovre, de kommer herovre. Nej, jeg døde med bomben. Ja, det limer jeg ikke bare til. Tag lige bomben. Nej, men jeg har ikke ammo med. Jeg har ikke ammo. Jeg går lige hen den her vej. Nå, men han er der ikke, tror jeg. Du kan ligesom spectate. Spectate. Jeg kan også spectate. Eller, jeg har hørt, eller andre kan også spectate. Du har kun 0 liv. Ja. Jo. Kan jo. Du må se, jeg har hørt. Ja, han planter bomben. Der! Den står derovre. Jeg så den. Hashtag jeg så den. Hvorfor står jeg slår på min vand? Eller hvis du trykker F, så står den slår på min vand. Vi vandt igen, og der står så 4 efter. Jeg tror, det står 4. 4, ja, sådan. Ja, tak. Mig og Niklas er godt. Du kan godt købe min gun. Ja. Køb en AK. B igen, ja. Så når mig og Niklas har købt en AK igen, på grund af den er mange penge. Jeg trænger til at få den vej, for jeg går også den her. Jeg har fundet verdens bedste spot. Bare bliv der, og så gem dig over ved de der væg, der ved siden af de der væg, så kan du stå her. Nej, Niklas, vi står begge to over ved de her væg. Kom. Så står du på den, der står ved den her. Find der kommer. Find der hurtigt. Ja, godt. Så kan du stå næsten. Kom nu. Det er så der bare. Kan du høre nu? Kom, lad os gå videre. De magter, jeg tror, der kommer bare flere end os. Gå hen til os. Jeg har fundet et godt spot her, et sted her, hvor man kan bare lige stå. Niklas, skal finde mig. Nej. Jeg kan ikke finde noget. Nej, det er slet ikke fordi, det så mig. Jeg fik syg med. Ja, vi vandt. Sådan, og ingen. Nå, der var ingen af os, der døde. Wow. Det er ikke. Hvorfor er det? På grund af, vi står bare sådan der, jeg skyder dig. Her er bomben. Niklas, vi går og blander den ved B. Ja. Er du med på, at vi går B? Du skal bare gå tilbage. Kom, du går den forkerte vej. Nej, jeg gør. Nej.
Oh my god. Okay, Nej, jeg skal være foran dig, sådan jeg kan dræbe dem, for du har bum. Ja. Nej, den anden vej. Ja. Nej, kom nu. Ja, den vej. Ja. Jeg skal lige se, om der er nogen. Den der også. Jeg sniger mig, de tager aldrig den der. Plant den! Der er kun 2 tilbage, så jeg tager. Nej, vi planter den her. Nå, jeg gemmer den lidt længere. Halløj, om der kommer nogen. Ja, jeg planter den. Skal vi gå op her? Jeg tror lige, du klokker i. Nej, du står og gemmer og holder øje der, hvis den der står og holder herovre. Nej, du skal ikke stå der, Niklas. Okay, gang. Ja, det er mig, der kommer op. Ja. Okay, jeg er på. Jeg synes, vi har gjort det godt. Ikke så dårligt. Og det her, det er så episode 2, hvis I ikke ved det. Ja. Sådan. Jeg brænder. Eller, ja. Nej, det kan faktisk godt blive Hvor er du henne? Jeg er bare gået herover. Vent lige, stå stille, jeg ved, hvor du er. Der! Hjælp mig! Det står herovre. Du skal ikke den vej. No. Hey, er det dig? Ja, du. Er det ikke dig? Nej. Det er ikke dig. Ja. Jeg kan se dig. Aber overalt ude i byen. Hvor er du stille? Der er du. Jamen, jeg tror dig noget. Jeg kan se ham. Jeg fik ham. Oh my god. Ikke min, det tog. Gør det, men... AK. Nej. What? Den mangler 3. Jeg tror, vi er nok derude. Men er Nikolaj herinde? Nej, det var ikke Nikolaj. Det lignede ikke. Okay, en er også på. En af dem. Jeg går og tjekker herovre. Jeg bruger den her gun. Ja, okay. Den er faktisk meget god, den der. Den er ikke dårlig. Det er en M4A1. De kommer hernede fra. Jeg fik ikke en, men der var en, jeg hjalp. Den sniper, den vil jeg hellere. Nej, du. Hjælp mig. Han er herovre. Stopper herovre, Niklas. Nej, han har plantet pistolen. Han har taget min AK. Nak ham. Nej, hvor vil du springe? Menneske. Kom fedt med det. Jeg vil gerne. Vi tager en sniper, eller hvad skal vi? Jeg har bomben. Ved du den? Ja, vi går med den der AWP. Jeg er jo kun til at finde den. Hallo, kom. Den har AWP. Nej, den er AWP. Nej, den hedder AWP. Hvorfor er det så? Jamen, det ved jeg, men det kalder man AWP. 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 Jeg går og tager den her vej, men der kan være folk. Ikke ting! Rip, jeg så en. Kobe! Emma! Ej. Det er utroligt. Den her, den skader 100 liv, tror jeg. Hvor er bomben? Den er... Ikke vand. Nu har jeg 5 her. Fordi vi vandt en del. Gjorde vi? Ja, og nu får jeg 40. Jeg er på sidste plads. Jeg mangler 10 mere, så kan jeg købe en pakke. Som jeg så gerne vil. Vi tager den her. Tag den her for fanden. Tag den her. Jeg vil ikke ind på den der bane. Ja, tak. Ja, tak. 4 stemmer på den. Ja. Det vil jeg også have. Nu vil jeg tage dig ned til min drømmeland. Jeg er kun på. Hey, hvordan ser jeg ud? Kig lige på mig. Du blå, hvordan ser jeg ud? Jeg er grå. Jeg var sådan en gammel mand. Jeg ved godt, hvad for en vej vi skal tage den her. Hey, en giant. Han er en giant. Se, det ligner, han er en mega giant ved mig. Eller, nej, du skal se sådan her giant. Giant. Han er kongen, Nikolaj. Eller, jo. Så kan du ikke have Nikolaj. Jo, jeg kan have med. Ja, okay, ikke nok. Alle kender en, der hedder. Men jeg kender en, der hedder Nikolaj, så får man. Eller det er det faktisk.
Det er ikke mærkeligt. Jeg synes bare, det lyder. Nej, der kommer en. Han er lige her. Jeg fik ham. Headshot. Nå. Ja. Jeg var den bedste i hele verden. Egentlig bedre. Den er nu. Hey! Der er nogen bagfra. Hvorfor går du væk? Hvorfor fanden går du væk fra bomben? Du kan stoppe. Jeg tror, jeg fik ham. Nej, den tog det graver på min tommelfinger. Nej. Nej, okay, det gør den ikke. Nej, stop! Mother, hacker! Hacker, mor. Mother hacker. Mother, din hacker. Hallo, mother, din hacker. Jeg plukker. Det er det samme som når man siger, mother beep. Beep. Mother, hun beep. Har du lagt mærke til? Motherfucker. Ja, jeg kan godt se den. Jeg kan se en! Jeg fik faktisk headshot. Niklas, jeg fik den der gun, du synes var sej. Ja, og grunden til, at vi lavede en video med, det var fordi vi fik 5 likes på den sidste video. Ja. Det er så bestemt. Og i dag, så vil vi gerne have 5 likes igen. Okay. Hvad for en gun var det? Er det ikke den der... Hvad hedder den? Jeg tror det var en fast. Et eller andet med R. Nej, det var fast. R, P, L, G... Det er en fast. Ja. En Thomas. Det kunne jeg også godt sige. En fast. Nej, det er en fast. Nej, der er ikke det. Han står jo lige der, Hvor? Ja, jeg har til liv. Det er en stor grund. Det er fordi venner. Hvad er det for noget? Det er en PD Bison. Bison. Spørgsmålet er, hvad kan den? Spørgsmålet er, nej, jeg får den her vej. Ved du hvad? Den her vej. Hvad med Plassi? Det var mig. Nå, jeg står bare sådan en brug. Nej, jeg hedder Niklas. Han er bagved jer! Han står lige der! Han står lige der! Jeg er faktisk ikke løgn, det fik faktisk ikke. Og Niklas, hvor mange kills har du fået? Ja. Jeg er for 4. Hvad har jeg nu? Jeg er 4 med ham der. Nej. Jo. Hvilken er det? Ja. Nå, det står bare stopper ham her bagfra. Det er mig. Nej, det er ikke mig. I'm blue, I'm beat. Jeg er blå. Han er lige der! Okay, jeg fik ham. Bullseye. Jeg fik bullseye. Hvad gjorde? Det gjorde jeg. Han står lige og skyder derovre. Du gik lidt forbi ham. What the heck, han står og skyder. Det er ham der ikke tager. Jamen, det er fint. Ikke squat. Hvad er det? Selv lige du twerker. Niklas, Jeg fik din gun. Niklas, den ene er på vej. Det er den der. Han er en sniper. Det er ikke lige mærke. Han er en sniper. Nu skal du passe på. Jeg havde den gode. No. Det er kun 3. Kom nu. Det er kun 3. Støs, vi kan godt. Okay, nu skal jeg... hele tiden. Hvor er den? AK-7. Hvor er den? Jeg skal have den. Hvad for en? Hvor er den henne? Nikolaj ønsker at spille. Nå. Hvor er den? Hvad? Hvorfor er den der ikke? Jeg er blå, jeg er grøn, og jeg er blå. Jeg ønsker, jeg er blå, men jeg er sgu grøn. Ej, ja, den pas med. Now listen up, here's the story about a little guy. Jeg ønsker alting blå, det er godt for ham. Jeg
er blå, jeg er blå, jeg er blå. Nick vil tage skud. Det er umuligt. Det er sgu da ikke umuligt. Jeg kan gøre det. Ja. Shit, så kunne jeg nej, langsomt, jeg vil ikke holde dit halslang. Okay, wow. Ej. Så er det. Men det er ikke faktisk. Er vi ikke på Hvorfor har jeg slaget en tanke med det specifikt? Det forstår jeg ikke. Nej, bomben. Den har chancen. Han har en klok med kniv. Nej. Bip. Ja, de når at stoppe den. Hallo, du kan lige så godt. De når at stoppe. Nej, de når ikke. Han gad ikke. Ja, vi gjorde det sådan. Lol, han er dum. Han gik bare væk på dem. Han troede, han ikke kunne nå det. De kunne ikke. Jeg var bare i sådan helt. Vi vandt. Ja, vi vandt. Der står 4-2 til os. Denne gang køber jeg den der. Lol, jeg har 4.000. Jeg har 6.500. Jeg kan ikke få den der... Hvad hedder det? Nej, den der... Badass. Ja. Den plejer at ligge inde på reaktor. Men nej, jeg tror man skal faktisk kun være, hvad hedder det, politi for det. Eller det der andet hold. Counter. Ring lige. Niklas. Ring lige til mig. Du ved ikke bare på det. Jeg tænker på en sang, der Niklas. Ring lige til mig. Nej, jeg tror. Det er også. Nå. Prøv at se, hvor grim han er. Han er klam. Han var sådan helt klam og ad. Der lå din body. Der ligger din body. Ja, han tog min gun. Eller det er han tog min SG. 3, nej, hallo, de har ikke lagt mærke til, han er her. Han står bare lige. Nej. Han er ikke plantet bomben. Nej. De når at stoppe nu, jeg er ingen tvivl om, de når at stoppe nu. Næste gang går vi sammen med ham der Nu ved jeg godt, hvilken vej de tager. Vi kører den her vej B over i B'en, og så den side, hvor der kan blive. Okay, han er ikke. Godt, vi har taget en ægge. Kan vi køre mod B? Bare tag kniven frem, så løber du hurtigere. Et 3, så løber du hurtigere, men når du nu føler, der kommer nogen, så ikke lige. Jeg får en lige her. Jeg fik ham med headshotten. Ja. Og der er det jo vores anden video her på dagen. Ja, det er det. Nej! Det er død. Nej, det var... Jeg kender ikke engang det. Kender du med det? Ja. Han står deroppe, han står sgu da deroppe, han står deroppe, han står. Hvem er Nikolaj? Det er Nikolaj.
tror du, han hedder Nicholas? Ja, jeg tror. Han hedder garanteret Nicholas, hvis han ikke har fået billeder med. Rødt! Der står 5-4 til dem. Det er counter-terroristen. Jeg kælder lige ved min gamerstol. Hvor er du? Du skal bevæge dig. Bevæg dig for helvede. Nej, lad være med at gøre det for mig. Eller gør. Kom. Jeg kan ikke, jeg skal lige have min gun. Hvor er du? Der. Ej, fordi det er så Vi er 6 på holdet. Ja, jeg fik ham. Jeg fik en farve af det. Hvor er de henne? Vi er 2, og de er 2. Bum. Nej, jeg er død. Jørgen, er bare ham tilbage. Ham der Nicholas. 1Q er i 2005, han dræbte. Nikolaus. Han er seriøst så dårlig, så jeg synes, det er det. Han er Nikolaus. Ham der er Nico. Nicholas. Nico 975 K. Ja, han hedder garanteret lige noget. Ellers burde det vel sådan lidt mellemrum i kømmen. Jeg synes, han er dårlig. Hvis han nakker ham, så er han bare heldig på det. Han plejer at spille meget dårligt. Det er ham der Nico. Men undskyld, hvis I synes, det er godt, det her video er meget langt, så vil I godt skrive det i kommentaren, ellers kan vi godt lave den kortere. Måske som I siger, måske hvor et man skal være. Og det vil være meget dejligt for os at vide det. Men hvis I synes, vi gør det dårligt, kan I også godt skrive det i kommentaren. Vi gider bare ikke have skrevet sådan onde ting. Vi ved godt, at vi ikke har skrevet det med rigtigt, men ja. I ved det ellers? Jo. Men ellers er vi meget glade for, at der er nogen her, der godt kan lide, når vi laver det her video. Vi gør det bedste, vi kan, og jeg kommer lige til at dø. Vi gør det bedste, vi kan, og jeg kommer til at dø. Det er gået op i skakten. Hvad så du, hvad han gjorde? Han dækkede sig sådan her. Det er faktisk ikke. Det er sådan en her, jeg gerne ville have haft. Eller, jeg har en nu, men jeg vil gerne have haft sådan en i start eller escape. Nej, jeg er død. Nej, hvis vi vinder den, så bliver jeg meget glad. Men ham er... Nej, han står... Ej, han døde bagfra. Okay, det er godt. Skal vi købe en slags... Nej, hvad jeg tænker på... Hvad er det venstre på? Sådan en her. Jeg finder den ikke. Nej. Så 3000, den er SGI 553. Okay, jeg lige købt den. Bomben, jeg vil gerne have bomben. Der var en, der lige havde bomben. Jeg kører mod den her vej, bror. De kommer altid mod B. Det er altid godt at tage den her vej. Godt at læse det første vej. Jeg tror, at den her vej. I må tage den her vej. Så er der lige den her vej. Det er den, der gør sådan her. Jeg tager den her. Og godt, jeg fik en. Se, det er den her, der kan gøre sådan her. Ja. Emil, kan? Jamen, jeg har ikke tid til det. Jeg planter bomben. Okay, godt, jeg tager det. Jamen, det er også den, jeg har. Den der SG. Okay, du har plantet den. Ja, vi har plantet den. Nu gem dig et sted. Ellers kommer jeg kan ikke... Nej, det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Ellers stopper det bomben. Lad. Vi vandt, så den her her. Du vandt, fordi du plantede bomben. Ja, vi vandt. Jeg har kun et kill.
Jeg kan godt høre, hvad du visker. Hvor er det lækker. Jeg visker faktisk, at en af mine venner, Vi tager den her vej, kom. han destroyede jer på grund af, han var så irriterende. Der er ham der Nico. Jeg fik double kill, Der er ham der Nico. Han står derovre, og jeg fik den næsten. Nikolaj, før hed han Nikolas, nu hedder han Nikolaj. Okay. Jeg kalder ham bare for Nico. Ja, det gør jeg også bare. Der kommer en. Han står helt dernede. Jeg fik ham. Sådan, guys. Sådan. Ja, vi fik. Hvor mange kills har jeg fået? Jeg har fået 10 kills. Så? Ja, I ser, hvor mange kills jeg har fået. Damn. det er mange, mand. Ej, men det er også fint, at vi er så meget nybegynder, men vi bliver bedre og bedre. Nå, der er ninja på Combat Series. Ja. Hallo, hvis vi vinder den her runde, ikke, og ved I, hvad der så sker? Så vinder vi. Ja, så vinder vi faktisk. Det gør vi faktisk. Ingen gang med. Nej, vi fik flashbang. Vi blev flashbang, og jeg er både på granaten på flashbang. Næste gang, så køber jeg en granat. Oh shit. De er 3 mod 1. Dræbte jeg mig ikke? Jeg dræbte en af dem. Nu er det 7 mod 7. Kom nu. Nej, nu er det 7 og 7. Kom nu, vi bliver Altså 7-7. Kom nu. Hvis vi vinder den, så er det den. Okay, jeg køber sådan en her. Jeg køber en escape. Kom nu, alle sammen tager det seriøst. Hvis vi ikke tager det seriøst, så tager vi det ikke seriøst. Men vi gør Hvis det vi ikke bedste. tager det seriøst, så taber vi. Vi skal tage det seriøst. Jeg har taget dem. Emin, Jeg tag kommer det B. seriøst. De kommer til mig. Ja. Kig lige på mig. Ja, vi skal tage det seriøst. Kig lige på mig. Jeg har ikke tid. Jeg har næse. Du har ikke nogen næse, eller hvad? Jeg går over heroppe. Kom, følger du mig? Ja, jeg følger efter. Jeg står her og nakker folk. Det er ikke godt nok. Og nu går jeg på den her bombe. En, der kommer. Nej, okay. Ham der er Nico. Jeg har fundet det bedste sted at gemme mig. Seriøst det bedste. Hvor? Lad mig med stå. Stå der. Lol. Vi kan vinde den der. Hvis vi taber. Det er kun os 3 tilbage. Dig og Nico. Hvor stor er Nico? Nej, der var Nico dysen over. Ja. Jeg fik ham. Vi vandt. Nej, det var han. Jeg synes ikke. Vi vandt. Bye. Og det var mig, der plantede den. Bare drop din gun. Bare den gun. Jeg vandt det. Sådan. Vi fik det bedste comeback, og jeg kan købe en gun. Jeg ved godt, hvem vi skal gå med. Nå. Følg efter det var alt for den her video. Ja, og vi vil gerne sige tak. Og husk at subscribe og like. Og husk at trykke på den klokke. Og husk, vi vil have 5 likes på videoen. Ja. Og så laver vi en ny. Ja. Vi ses. Følg efter mig. Vi ses.